Den første madras, det er en vekseltrykmadras eller en dynamisk madras, og det er for det meste en topmadras, vi har. Og skal vi se. Der er tværgående luftkanaler, som skifter i trykket hver anden skifter. Og det, der er vigtigt, det er, at borgeren ikke lægger madrassen igennem. Og de her, de er jo enten fyldte eller tømte, men lige meget hvornår det er, så må borgeren ikke lægge igennem. Så det er en hånd ind, flad hånd ind under bagdelen først, det er det tungeste. Og så mærke, at borgeren ikke lægger igennem. Og man skal så lige kunne bevæge sine fingre bare et par centimeter. Og det er fint her, så det er under bagdel, skuldre og under hælene. Hvis du kan se her. Vil du ind der? Og det er fint. Og så lukker vi den til igen. Og lad den over. Og sådan lidt løst. Og det kan man gøre sådan en gang i ugen, cirka. Bare for at sikre, at borgeren ikke ligger igennem. Og husk, der er en skriftlig vejledning i forhold til håndtesten, ligger på Dialognet under vejledninger. Og der kan også ringes til Hjælpemiddelhuset på telefon 73 76 81 97 i tidsrum 9-13, eller ringes direkte til hjælpemiddelterapeuterne. Alternativt kan der sendes en advi til Hjælpemiddelhuset, hvor funktionen er genbrugshjælpemidler.